Velkommen til BL Spor N. I denne video skal vi se på dioramaet, som danner udkørslen fra min hovedbanegård. Dioramaet virker lidt gråt og kedeligt, og var noget af det første, jeg installerede på min modeljernbane. Kabelkanalerne er skåret ud af noget trackpad fra Woodland og står ikke rigtig skarpt. Tilsvarende så er styreskabene også lavet ud af det samme materiale og mangler også noget skarphed. Derudover skal jeg have installeret tre signaler til de udgående spor fra selve hovedbanegården. Der var derfor ingen anden mulighed end at så fjerne det bestående i dioramaet og så lave noget nyt, som kunne installeres. Derudover havde jeg et ønske om, at den kedelighed, som der var i dioramaet, på en eller anden måde blev levendegjort, og det gør man jo nemmest ved at så bruge små figurer. Allerede efter få dage var arbejdet så fremskredent, at der var installeret nye styreskabe, og der var også kommet en signalbro op til udkørselssignalerne for de tre spor. Ligeledes var der også installeret forskellige andre elektriske forsyningsenheder. Derfor kunne de gamle styreskab og kabelkanal borttransporteres til skrotning. Kort tid efter ankommer forsyningstoget med nyt sand, skærver og vilde blomster til at understøtte biodiversitet. Det er blevet tid til at så teste signalbroen. Ved kontrolskabet står chefingeniør Jensen klar til at tænde. På vej op på signalbroen er assistent Hansen. Og øverst på signalbroen står assistent af første grad, herr Olsen. Og som forventet virker det første gang.